Hvem var det, der skød? Mistede sin uskyld, mens blodet flød. Var det os selv, eller var det fanden, der skød ham en kugle for panden? Mørkets mænd, blodrus på hævntogt igen. Rablende retro, skrevet med bål og brand. Bundfrosne hjerter af is, Mumbai, Beirut, Paris. Fanget i afmagt af destruktive kræfter, skubbet ud til den kant, hvor hadet er herre og mester. En livsløgn faldt fra hinanden, nu leder vi efter hinanden. Skæbnens ironiker ved roret, kurs ud af sidesporet. Fanden i vold har fuldstændig mistet kontrol, finder et ståsted på hver sit taberhold. Dødens baroner på rov puster til hævntørstens lov, og de har det forrygende sjov. Hør på de højeste råbælder, lyt til forsoning og fred. Taler vi magten imod, eller følger vi frygtsomt med? Er der en gudsbenådet finger med i spillet, der ser til, mens tommelfingre bliver trillet? Skæbnens ironiker ved roret, kurs ned ad sidesporet. Fanget i afmagt af destruktive kræfter, skubbet ud til den kant, hvor hadet er herre og mester. Indre dæmoner på rov puster til hævntørstens lov, og de har det forrygende sjov. På natterov